stort produkt i dag. Så alle mand sidder på pinden og arbejder. Super. Den her vej igennem. Så tager jeg bare en kigger rundt i lejligheden med kamera på. Så må vi lave et fuldt angreb på den her vej. Hvor lang tid er den her ligget? Hvor lang tid siden er det, I begyndte jeres projekt? Det har da taget noget tid at bygge alt det her, lave alt det om. Nej, det er faktisk ikke så almindeligt, det der var hjemme. Hvor? Altså, vi har et rigtig godt team af håndværkere. Malere og tømrere, VVS'er, elektrikere, alt det der. Ja. Fordelen, når man er en stor forening. Sætter jeg mig ned, og så skriver jeg, hvad vi godt vil have. Og så kommer de med nogle tilbud. Og så laver vi et samarbejde omkring tidsplan. Så det startede den 11. december og var færdig den 7. januar. Fy for helvede. Så har man også prøvet at lave sådan et projekt før? En enkelt gang eller to? Ja. Det har vi netop. Og vi har en rigtig god gulvmand. Ja. Så. Jeg skal så fortælle dig, at jeg har både Dansk Bredbånd og UC og TDC og... Er der fiber? Lever Dansk Bredbånd det? Ja. Jamen det er UC, der har fiber. Det kan godt være, at det er UC har fiber. Altså Dansk Bredbånd har jeg, og vi har 2 server stående nede i kælderen. Fantastisk. Så mangler jeg kun gange, så er der...